Denne dokumentar går bag om fordommene om Det Fri Gymnasium. Hvad tænker folk på Nørrebro om Det Fri Gymnasium? Vi gik ud på gaden og fandt svaret. Så tænker jeg tænker kreativitet, og jeg tænker unge, der har lyst til at leve på en anden måde. Og jeg tænker alternative veje. På Det Fri Gymnasium er graffiti accepteret, og det findes overalt på skolen. Når jeg siger Det Fri Gymnasium, så tænker jeg på kælede unger, der ikke laver en skid, og kan lokke den af, og ikke har så mange lektier på. Hvis de har, så er de ligeglade. Og voilà, n'est-ce pas? C'était là. C'était Simon. Når jeg hører ordet Det Fri Gymnasium, så tror jeg nok, at før jeg oplevede det, så tænkte på sådan ret hardcore, politisk engageret sted. Og det er det jo så for så vidt også, men jeg synes nu, jeg har været her også, at jeg synes, at sådan har oplevet en sådan ret kreativ stemning, og en stemning af nogle folk, der er engageret i alle mulige forskellige ting. Sådan umiddelbart, det er svært at sige, jeg har jo kun været her i 4 dage, ikke? Men umiddelbart synes jeg, det virker som et gymnasium, hvor der er knald på, og hvor folk engagerer sig i alle mulige forskellige retninger, og hvor der bliver lavet noget. Når du siger Det Fri Gymnasium, så tænker jeg Nørrebro og unge mennesker med en holdning til tingene. Demokratiet er meget vigtigt på skolen. Hver torsdag er der skolemøde, hvor alle deltager. Det er skolens højeste myndighed. Når du siger Det Fri Gymnasium, så tænker jeg et gymnasium for kreative mennesker og et alternativt sted, hvor man får et gymnasialt forløb, der er lidt skækkere og lidt anderledes, end det er andre steder. Jeg kender Det Fri Gymnasium fra dengang jeg boede i Birkerød, og det var, jeg kender mange, der har gået der, og jeg synes, det er et godt sted. Jeg synes, det er rart, som jeg siger, at der findes den slags steder her i vores land, at det kan lade sig gøre, og så jeg har kun en positiv til overs for det. Fordommene om Det Fri Gymnasium er mange, og de har vekslende hold i virkeligheden. Nogle kan bekræftes, mens andre kan afkræftes. Men én ting er dog sikkert. Folk har en holdning til skolen.